Altså, velkommen til den video. I dag så vi spiller noget Badline, og vi spiller bare spiller noget SKN. Okay, hvis jeg lige kan få en chest. Fra ham her måske. Lige fra ham her. Lige fra ham her. Fandt blandt af, det var han. Jeg tror også, jeg har ruten for at sætte nok. Okay, men ja, i dag vil jeg først snakke om, at mig og nogle af mine internetvenner, eller venner over internet, vi skal være sammen. Og det er Mikkel, a.k.a. MDS, og det er Tobiser. Jeg ved ikke, hvad fanden det er, jeg skal kalde ham. I kender noget, vi er kun for Tobiser. Men mig og ham skal i hvert fald være sammen. Og det skal vi her i weekenden fra lørdag til mandag. Eller mig og Tobias, vi skal være sammen fra lørdag til mandag. Mig, Tobias og MDS, vi skal være sammen fra lørdag til søndag. Fordi MDS han skal noget om mandagen, og det bliver også fair nok. Så ja. Så jeg skal bare blive kørt med mor i en time over på Fyn. Lige over ved Fyn i hvert fald. Og så skal vi så derhen, og så skal vi være sammen. Og så skal vi være sammen til, jeg tror det var til, fra fredag om morgenen til, fra lørdag om morgenen til søndag eftermiddag eller sådan noget. Eller aften kan det også være, det bliver. Så skal vi så hjem til Tobias. Og så skal vi bare, så skal vi bare derhjemme, og så skal vi fortsætte der, hvor vi var før. Eller alle sammen, eller hvad jeg vil kalde det. Okay, så det bliver sådan der. Men så ja, det er bare derfor, hvis der ikke kommer nogen uploads. Fordi at, så ved I hvert fald hvorfor. Jeg gør det sådan der, sådan der. Okay, men undskyld, min stemme er lidt fucked lige nu. Det er bare nogle gange har min morgenstemme. Og det er sådan min morgenstemme, det her. Men der er også nogle af det, der har sagt til mig, at min stemme er lidt sådan lidt lys. Nej, ikke lys. Det kan også godt være, det er altid. Men lidt lav. Det kommer lidt clean op. Okay. Og så, nej, det er simpelthen ikke. Jeg laver lidt iron sword. Okay. Spil noget af det her lort ind. Ja, noget af det vi kan bruge ind. Sådan der. Der var lige med det der. Men lad os så gå ud og finde blæres. Så nu skal jeg clean op igen. Okay. Det er lidt ulækkert at gøre det her, men jeg er bare en påse af, så jeg gør det. Og jeg kører 60 fps udstilling. 60 fps. Og det er en senlæg. Okay, jeg lever bare. Jeg kan ikke ud i det her. Sjovt. Det var lidt dumt det her, for jeg vidste, at vi går tilbage. Men ja, så fik vi også lidt ekstra kill. Så det svætter jeg jo. Jeg tror bare, jeg har lige gjort, han er på Ævesland derovre. Men jeg tror, vi går nogle vinde igen, smidt det derude. Jeg tror, jeg skifter pækler med, fordi jeg skal vel finde sted. Men så skal jeg så hvilken pæk jeg bruger, så hører du så, jeg kan spørge om det. Jeg lige høre. Men jeg vil gerne sige tak for de 32 subs. Selvom jeg har sort kanne på, det vil jeg prøve at ændre. Men jeg ved sgu ikke rigtig ved fanden. Jeg skal okay, hvor er den der pæk henne? Hvor er den der? Hvad fanden laver jeg? Okay. Men det er den her no light pack. Den er dejlig at spille med dem op til. Okay. Sådan der. Så føles det som om jeg ikke lægger mere. Eller det gør jeg selvfølgelig ikke, men ja, men det
Okay, sådan der. Ja, altså. Denne pack, den går bare med FPS 100 gange bedre næsten. For eksempel nu før kan jeg sådan 60, og nu kan jeg 70 til 100. Okay. F3 A-spam. Det er ulækkert, men jeg skal finde et eller andet. Deroppe. Full iron. Det er ikke helt rigtig irriterende. Jeg tror kun den stone sword i hånden. Jeg er ikke sikker. Men ja. Men så kunne jeg sige, hvad fanden den her pack hed. Det var det der Coolus pack. Hvis I kender ham, så kan jeg altid gå ind og syge på det der. Jeg kan bare pause videoen hvis det er. Men jeg går bare efter ham her nu. Okay, så. Lad mig løbe. Lad mig være. Og det er sådan her. Spiser så jeg ikke bliver, hvis jeg bliver hunted efter en. Ellers jeg bliver hunted, så kan jeg ikke spise. Han har set mig, kan jeg se. Kom så. Okay, sådan der. Så er vi også fuld af iron. Så var han til midten. Eller skynde man til midten. Så jeg kunne køre det i D-sort. Men jeg er stadig til efter. Ja. Det var rimelig heldigt det der. At ja, jeg fik også et gap. Så møder jeg en nu. Så hvad skal man smidt. Midt. Oh my god. Okay. Jeg tror, jeg holder mig i baggrunden, fordi jeg hader virkelig. Og det er. Jeg ved ikke, om det var mig, eller om det der hack. Oh. Okay, han hækker. Kom så, jeg er lidt stille. Jamen, jeg vil gerne tak fordi I så med i denne video. Jeg håber I vil nyde. Jeg skal lave de boots, det kan jeg godt mærke. De er spist. Nej, vi laver. Okay. Men jeg håber at I kan nyde denne video. Jeg håber I vil smide et like og subscribe. Så håber I vil se lidt mere. Så vil jeg ses i næste video.